Vi skal snakke lidt om sæsonplanen, der netop er kommet frem. Meget spændende er det selvfølgelig altid, når den her sæsonplan kommer frem. Hvordan har du strikket det sammen i år? Ja, det er jo et arbejde, der strækkes over ganske så lang tid. Jeg tror, jeg fik det første udspil fra svenskerne i slutningen af april måned. Vores arbejde blev intensiveret fra starten af august, og så har vi arbejdet her de sidste 3 måneder, eller august, september og oktober, i tæt med både Sverige og Norge, og selvfølgelig også med vores egne ønskemål. Så vi har været klar her et stykke tid, men formelt skulle den jo blive godkendt af DTC's bestyrelse, og det blev den i et møde på Billund i onsdag, så offentliggjorde vi så i går. Og det er en sæsonplan, som i måske store træk minder meget om det, vi har praktiseret og udført her i 2019, hvor vi føler, at vi har fået rigtig god uddeling på mange af de ting, som vi har sat i værk, og som vi selvfølgelig gerne vil fortsætte med og på den samme vej. Så det har været vigtigt for os. Og i store træk meget, som er lidt, men selvfølgelig også en del nyheder. Hvad har I måtte kompromere med på Sveriges ønskeside der? Hvad har man ligesom ikke trumfet igennem med? Men ikke noget, vi ikke har trumfet igennem med, men de har et ønskemål til os, frem for alt i Q1, at vi skal hjælpe til med Lundstrav, som vi gjorde i 19. 9 dage har vi i 2020 også, og så er der nogle lørdag aftener, som de også gerne har brug for lidt hjælp. Desuden er vi også Lundsbane om søndagen med det koncept med 12.45 en del dage, både i marts og i april. Så spillemæssigt har vi min optik en del mere spændende dage frem for os i 2020, end vi måske har haft her i 2019, så der ser det også interessant ud. I år der har man oplevet meget svingende starttidspunkter. Vil det være det samme i 2020, eller hvordan? Alle starttidspunkter er ikke færdiglagt endnu. Vi har kun lagt dem klar for Q1. Vi har nogle diskussioner med banerne om visse dage, og hvad man kunne tænke sig af det ene og det andet, som vi skal få afklaret i løbet af de næste par uger. Og så skal vi stemme det sidste af med svenskerne. Det er jo således, at vi forsøger at optimere det, både ud fra hvad banerne gerne vil, men også hvad spilleselskaberne gerne vil. Så nogle gange bliver det lidt af et kompromis at sige, okay, så starter vi der. Det vi har sagt til banerne, det er, at den satsning, vi gjorde på søndag i år på storløbsdagene med start kl. 12.00, den kommer ikke til at fortsætte. Det var en af de ting, hvor vi skød forbi, men man er nødt til at prøve for os at få et resultat, og det var ikke tilfredsstillende i år. Er det på spillesiden eller også fra de aktive? Nej, jeg vil ikke sige, at jeg har hørt så meget brok fra de aktive, men der er altid 3 parametre, vi skal kigge på. Det er jo spillet, og det er sporten, blandt andet de aktive, og hvor løbene skal køres og hvornår. Og så er det selvfølgelig også ud fra banerne et event. Det er altid de der 3 variabler, som vi arbejder med. Nogle gange er det ene, som har fortrin, og nogle gange er det andet. Og nogle gange er det mix af alle sammen. Udover dagene nogenlunde vil ligne det samme som i 2019, så vil der jo så være 4 ved 7 dage i næste år. 3 af dem placeret til Charlottenlund Travbane, og så et Winterburst i Aalborg. Hvordan kan det være, at man har valgt, at Charlottenlund skulle have så mange dage? Ej, men 2 af dem, de er jo faste. Det er jo Copenhagen Cup-dagen den 17. maj, og Derby-dagen den 30. august. De er jo faste, kan man sige. Og det, vi så har fået, det er jo en ekstra dag, som vi kørte i Aarhus her sidste år i december, som vi i år kører på Lunden, men som vi næste år kører i Aalborg den 29. december. Og så har vi så blevet tildelt en Grand Slam 75 dag, som vi har fået fra Tyskland, og ATG har givet den til Danmark. Og der vil man gerne have en større dag i efteråret, og den har vi så valgt at placere i forbindelse med Custom Memorial på Charlottenlund. Glædeligt må det være for dig at kunne byde ind næste år med og løfte sporten forhåbentlig. Absolut, og at vi ikke har måtte skære yderligere i antallet løbsdage og løb, og det har været vigtigt for os at give det signal til de aktive, at den vending, som vi føler, vi måske er i gang med, og den positivitet, som vi oplever på mange hold og kanter, at vi kan fortsætte ud af den vej. Vi spænder buen, det har vi også sagt, at vi presser citronen, fordi vores hestemateriale er meget presset, og det er små overgange, vi nu arbejder med, men skal vi aflyse et løb hist og pist, så må det måske blive resultat af det, men hellere det end at skære fra starten af og sende nogle negative signaler. Har det været succesfuldt det her med, at man i vintermånederne har kuttet helt vildt ned i antallet af løbsdage, og så har et mere sammenpresset program på sommeren? Det synes jeg. Jeg synes, vi har anpasset vores vintersæson ud fra det hestemateriale, der er. Og når vi ser på antallet startende heste i snit per løb i år, så har vi jo et klart bedre resultat på hele året, og ikke
frem for alt mindst om vinteren, hvor vi har færre løbsdage. Så det er et mix af mange ting, ja.